Efter Late Swallows af Frederick Delius, spillet af Symphony of London, dirigeret af John Wilson, var det her vuggevisen fra Stravinskis ballet Ildfuglen. Det var Isabelle van Køllen på violin og Olli Mustonen på klaver. Det sidste fuglestykke i denne her lille fugleafdeling er en rigtig forårsklassiker. Det er Vaughan Williams, og ja, så har du nok gættet, at det er The Lark Ascending, vi skal have fat i nu. Det her helt vidunderlige stykke med violinen, der gør det ud for den lille lærke, der stiger til værs.